Jeg bliver meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I også det. Men jeg skal sove lidt mere, bare så I ved det. For nu ved I også det, fordi klokken er ikke ret mange om morgenen. Den er meget tidlig om morgenen. Det er stadigvæk mørkt udenfor. Så nu ved I også det. Og det er bare så I ved det.